Vi skal gå i gang med at tegne vores håndboldbane, og vi skal lige have tegnefladen frem. Lave den en lille smule mindre. Og flytte, så vi har plads nok til, at vi kan se det. Og det passer meget fint der. Vi skal lige afsætte nogle punkter i vores inputlinje. Åben parentes. Og vi har et punkt, der hedder 0,0. Et punkt, der hedder åben parentes 40,0. Et punkt, der hedder åben parentes 40,20. Og en sidste punkt, åben parentes 0,20. Og så kan vi tegne en polygon. Det bliver et rektangel. A, B, C, D og tilbage til A. Vi skal tegne vores håndboldmål ind, og det er 3 meter bred. Så det vil sige, at vi skal have nogle punkter, det er 1,5 meter på hver sin side af midterlinjen her. Og det vil sige, at det er 0, åben parentese, 0, og nu skal det være 8,5. Og så sætter vi et nyt punkt, det hedder åben parentes 0,11,5. Og enter. De punkter skal vi også flytte længere ud på 6 meter linje og 9 meter linje. Så vi kan sætte nogle nye punkter ind også. Og det kan gås på forskellige måder, men nu kan vi lige øve med at indtaste koordinater. Åben parentes. Nu står der 6,8,5. Og 9. Åben parentes. 9,8,5. Og igen. Åben parentes. 6,11,5 og åben parentes 9,11,5. Og vi kan forbinde dem med et linjestykke mellem de punkter, det er. Vi skal nu tegne en cirkel, der har centrum og gå ud til et punkt. Men vi skal ikke nødvendigvis bruge hele cirklen, fordi vi bliver nødt til at sætte en cirkelbue. Vi tager et nyt punkt, og der hvor vores cirkel skærer vores polygon her. Godt. Nu kan vi godt højreklik og skjule vores cirkel, men vi tegner en cirkelbue. Og derud fra centrum, som vi har her, og to punkter. En. Nu kan vi se, hvad der er sket. Jeg har tegnet dem i den forkerte rækkefølge. Så prøver jeg igen. Og så kan jeg skjule min cirkel.
Denne øvelse kan vi gentage for 9 meter mærk. Cirkel ud fra centrum og punkt. Vi har centrum i A, og den skal ud til H. Vi sætter et punkt på der, hvor vores cirkel skærer sidelinjen. Og nu kan vi højreklikke på vores cirkel og skjule og tegne en cirkelbue ud fra centrum og to punkter. Centrum i A, og vi har et punkt her, L, og så til H. Og igen, den øvelse gentager vi herop.